Da det var udgravet i 1937, der ville Nationalmuseet gerne have haft det over til København, men de havde heldigvis ikke nogen penge. Og så er arkæologen, der udgravede det, han lånte Nationalmuseet penge, og så byggede han gravhøjen her med en hvælving ind under, hvor skibet det ligger. Og vi kan godt forstå, at vikingerne fandt ud af, at det var her, han skulle begraves. Det er simpelthen det kønneste sted på Fyn. Ja, det er svært at se noget i starten, men når øjnene har vendt sig til mørket, så kan vi meget tydeligt se de enkeltheder. Det vi går forbi her, det er skeletter fra de 11 heste, han havde med. Der var 11 heste og 4 hunde. Og det, der er rigtig bemærkelsesværdigt, det er ankeret. Det er det ægte anker, der ligger der. Det har ligget der i 1000 år. Men der har vi Danmarks kønneste og hurtigste vikingeskib. Jeg har været grovhugger. Det vil sige, at jeg har lavet bordene, mange af de planker der, mange af de spanter der er. Der har jeg lavet det grove arbejde, og så er der så nogen, der har været dygtige. De har lavet finishen. Og det, der er fantastisk, det er, at man for over 1000 år siden kunne lave sådan et skib der. Vi har været 5 år om det. Det var vikingerne selvfølgelig ikke.